Hej alle sammen. Vi er vågen, og vi skal til at køre til GG Festival. Har vi lige tænkt os, inden jeg skal til Roskilde igen og arbejde. Så ja, det er planen nu. Jeg laver lige en spørg Casper-vlog derfra, så jeg vlogger to. Det bliver rigtig, rigtig godt. Så vi kommer til GG. Nu skal vi bare ind. Skrev på flerene, vi gerne vil tage hunden. Nej, vi måtte ikke lige komme. Hva? Nå, det er jo noget, jeg har fundet. Kom med du. Jeg skulle tage min gamer kun. Blok, jeg skal spørge Kasper. Nu er vi kommet ind, men alle de andre, de er i gang med at skrive autografer. Så fuck, den er lang, den kø, mand. Er det køen, det der? Ja. Så fik man lige Brians autografer. Nå, du skal ikke grine der. Du ville jo også gerne have den, ville du ikke? Jo, men der var lang kø dernede, så jeg måtte ikke sådan... Jeg gik bare ind om bagved. Haha. Ha. Er det din kage? Ja, det er min kage. Det er jo verdens mindste kage. Jeg er en meget lille person. Nå. Ej. Og jeg har fået filmet det spørg Kasperværk, der skulle filmes. Så tror jeg ikke, jeg ved ikke hvor længe der går, de sidder stadig og skriver autografer. Jeg tror de kommer til at gøre noget tid nu, så ja, der er sindssygt varmt herinde. Så jeg ved ikke om vi ender med at... Er du sulten? Nej, jeg er lige på fritter. Det tog mig cirka 35 minutter at få mine pomfritter, så det er mega nice. GG. Nå, så du er ikke sulten? Ja. Er du det? Ja, så jeg regner med, at på et eller andet tidspunkt skal jeg have en, en McDonald's-burger. Nå, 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 nå. Det lyder lækkert. Så skal vi bare videre. Ja, det er godt du. Hej, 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 hej. Hej. I må hygge jer. Ja. Lige meget, bro. Ja. Jeg skal arbejde her i nat, så jeg tænker at gå op og pakke mit telt og alt det der. Og så få det pakket ned og derop. Men yes, lad os lige komme ned til teltet og få pakket alt det lort ned. Find ud af, hvad vi gør derfra. Jeg havde ligesom gjort det her, fordi jeg gerne ville give det en chance, Roskilde. Men efter at have ligget og sovet i telt, jeg kan bare ikke sove i telt. Og så drikke sig fuld oven i, det gør det bare endnu værre. Så jeg ved ikke, om jeg havde haft et bedre telt, et større telt.
man faktisk kunne ligge uden, og ja, det var ved at falde sammen eller et eller andet, så ja, så ved jeg ikke, om det havde været anderledes, det tror jeg ikke. Men det er ikke noget for mig, at ligesom komme frem til, så det her er nok min sidste festival lige nu, må vi se. Men ja, lad os få pakket det lort ned, så vi er klar. Selvfølgelig... Ej, for helvede. Selvfølgelig lige når man kommer til Roskilde, så begynder det at regne. Super, super timing. Ej, hvor har jeg savnet at ligge på den her flade madras i et telt. Det har jeg virkelig. Og jeg vil lige vente til, det drøber hele dagen, før jeg kan pakke det lort herned. Ja, jeg pelt mig i næsen. Så røg lige den der i det skidspand, der var derovre. Eller container, fordi at jeg simpelthen jeg kan ikke bære rundt på det, hvis jeg skal nå hjemme også på et tidspunkt. Så ja, nu løb det her teltet, det må lade lide. Rib-telt. Jeg skal finde noget mad nu. Jeg er sultig. Sultig af helvede til. Jeg skal lige hurtigt spørge, hvordan det er at slå den her ind. Den er dejligt kold. Den anden er sådan dejligt lun. Jeg skulle nok have taget en deres burger. De har nok ikke været kolde i hvert fald. Jeg håber jeg det ikke. Den ene pizzaslice var helt kold. Den anden der var nogenlunde, så den kunne jeg godt spise. Nu vil jeg lige gå ned og finde noget at drikke. Fordi jeg har også nogle drinkkuponer, og det er noget, der kan bruges. Så ja, det er det, turen går ned på nu. Jeg skulle være gået derind, der havde det brændende kærlighed. Det er fucking livret, man. Det er fucking frødre. Fucking boller i kaj og fucking... Jeg tager det lettere, mand. Hvorfor gik jeg ikke derind? Jeg kunne have gået alle andre steder, der har været bedre end der, hvor jeg gik ind. Kæft, jeg er idiot, mand. Ej, det er jo svært. Tak, skal du have. Hej. Det var sgu lidt nok for meget. Når man lige har fået den der pizza. Hold kæft, hvor er det. Hvorfor for meget mad? Så skal jeg ned og ligge. Jeg ved ikke rigtig, hvor meget jeg kom til, eller hvor meget jeg egentlig filmede, da vi var til GG. Men jeg fik snakket med Malsang, jeg snakker med Brian, nu ved jeg ikke, om jeg fik det filmet, det er bare så, der ikke er nogen af jer, der spørger sådan, hvad snakker du ikke med Brian, hvad noget? Så jo, det gør jeg. Men nu er jeg lige nede og slappe af. Hold kæft, min mave går ondt, mand. Min lille mave skør nas. Jeg ved ikke, hvor meget man kan se mig. Jeg håber, man kan høre mig. Jeg har lige en sjov historie, jeg lige kom i tanke om, fordi jeg mødte hun op og spille lige nu. Dengang vi lavede Kasper på Roskilde, den der er på Spørg Kasper, den film, der er der, der havde vi nogle problemer med, at vi ikke måtte filme op på scenen med Rihanna. Og der var der en, der sagde sådan, hey, jeg har en kammerat, eller jeg har en veninde, der hedder Mø, der spiller, i hende kan I bare spille, eller hende kan I bare optage, det må I godt optage hendes optræden også og sådan noget. Og det er sådan, det var 3 år siden, hvor hun ikke var særlig kendt, der sagde vi sådan, nej, du er slet ikke kendt nok, vi skal have Rihanna. Det synes jeg var meget sjovt, fordi der tænkte vi bare, nej, vi kan sgu da ikke bruge sådan en dansk kunstner, hun er ikke særlig stor. Det kunne vi måske godt have genovervejet nu, hvis det var. Nå, jeg vil lige møde ind på vagt, og så lige få lavet alt det pjat, jeg skal få lavet. Og så ses vi lige snart, jeg er færdig med det. Og så skal jeg direkte til Odense, når jeg er færdig med det. Men ja, nu vil jeg i hvert fald lige smutte på job, hedder det vel. Nu er klokken 7:30, og jeg er færdig. Nu vil jeg komme hjemad. Jeg tænker, jeg vil slutte vloggen her nu. Jeg vil egentlig have sluttet, når jeg kom ind i toget, men slutter den sgu nu. Skal jeg ikke lige tænke over det. Vi ses i morgen, eller ja, vi ses her senere jo egentlig. Men jeg skal i hvert fald hjemme nu. Fuck, jeg er smadret. Hey.